Så den måde, vi omtaler hinanden, og den måde, vi omgås på, det er nok den måde, jeg tænker på. Det har jeg, og jeg synes faktisk, den er rigtig god. Altså, viser noget godt. Om jeg synes jo, det er en fantastisk idé, at man lægger vægt på de ting. Det er dejligt. Fordi det er sådan, hvis en tæller dårligt, så tæller den anden dårligt. Det er sådan, ondt cirkel. Hey, det er ikke i orden. Fuck, laver du stedet? Det er misskab! Så smuk! Åh, for kæmpe! Hvor nar du er! Jeg tænker.